Frederik Lundberg, du er en af de brune riddere, der er taget ud for at anmelde de københavnske bøfsandwich i dag. Bliver du aldrig nogensinde træt af smagen af bøfsandwich? Jo, selvfølgelig gør jeg det. Så det varierer jeg selvfølgelig, men der behøver ikke gå så lang tid, for jeg har fået en til at få lyst til en igen. Og nu er det jo heller ikke den samme, man får hvert sted. Der kan være kæmpe forskel på det. Ligesom med anmeldelser. Jamen, så får jeg selvfølgelig spist rigtig mange. Men hvis der går lidt tid imellem, jamen, altså en bøfsandwich, det er altså ligesom pizza og burger, altså, det er sådan set altid rigtig godt, og det kan man altid rigtig godt lige spise. Så det egentlig går sulten i seng i dag? Det var den første, det kan vi lige... Nå Frederik, vi skal sidde igen. Hvad er dine umiddelbare tanker? Jamen, jeg glæder mig allerede. Den står meget, meget smukt i profil i sollyset, og første indtryk, den er meget stor. Stor, flot bøf. Dejlig røde løg, syltet løg på toppen. Tre slags løg indtil videre. Gode boller, gode bløde løg. Ja, lige præcis. Glæder mig rigtig meget til at komme i gang. Må vi høre, hvad skal vi have at spise? Ja, vi skal have en bøfsandwich med 4 slags løg. For det ikke skal være løgn. Vi plejer 100 at lave med 3 slags løg, men jeg har udvidet den lidt og lavet 4 slags løg. Den sidste er hjemmesyltet rødløg, som er kommet på toppen, så det bliver lidt funky og lækker at se på, og smager pissegodt. Så vi starter egentlig med en lille snack på toppen, og så bevæger vi os bare ned her. Der er hjemmelavet brun sovs, opbagt sovs, min mormors opskrift, som jeg lige har piftet lidt op. Så er der blødløg, sennep, ketchup og marmelade, og en grillstegt bøf. Og så lidt Dijon sennep, blandet med sød sennep. Velkommen. Tak. Lækker. Tak. Tak for det. Hvad er det lige rutinen er? Jamen altså, jeg kører første gang lige mærke sovsen, for lige at få et stik fingrene i jorden, eller i sovsen, som man siger. Rigtig lækker sovs. Den er god krydring, god let funksmag. Også meget mørk i farven. Og ja, ellers så planen det sådan set bare at køre ned igennem. Det er vigtigt at få alle smagselementer med, så man ikke bare sidder med en blød bolle med sovs, men at man får det hele med. Det er jo også et håndværk at gå til den på den rigtige måde, så man får det hele med. Der må man sige, der har vi ligesom en god tradition med at restboller. Se, lækker. Rigtig lækre syltede agurker. En lækker bøf her. Godt med en god remoulade der i. Det er sådan noget, vi virkelig godt kan lide at se. Så alle løgene, især de hjemmelavede ristede løg, er rigtig gode og giver en god karamel, god bitterhed. Og en tyk bøf, som er stegt fint lyserødt. Også dejligt, så der er masser af saft tilbage i den. Nu sad vi jo lige tidligere og snakkede om det der med, om hjemmelavet ristet løg kan holde sin sprødhed. Er de her sprøde? Indtil videre er de. Holder sådan set ret fint, og de er også tilberedt meget fint, så der ikke er nogen, der er for brændt, og nogen, der er for rå. Det kan jeg virkelig godt. Og om det holder hele vejen igennem, det ved jeg jo så ikke endnu. Det må komme an på en prøve, men til at starte med, så fungerer de rigtig godt. Hvis du skal komme med et forsigtigt bud på, hvor stor en del af den her, du kan spise. Der er vi igen ude i, at det kan, vil, bør, må, skal. Altså, jeg tror, hvis jeg spiser halvdelen, så kan jeg godt gå i seng med en god fornemmelse. Jeg ved ikke, om det bliver mere end det.